Hej, mit navn det er Alexander Knudsen. Jeg er 22 år gammel, går til daglig op på Handelshøjskolen, hvor jeg læser 3. semester på bachelordelen. Jeg læser Business Administration, eller på dansk Erhvervsøkonomi med tilvalg. Det betyder, at jeg har en økonomisk baggrund, som jeg så kan kombinere med et andet fag senere hen. I mit tilfælde, der kommer det højst sandsynligt til at være enten psykologi eller retorik, fordi det er 2 fag, der interesserer mig rigtig meget. Ved at vælge mig, der får jeg en selvstændig, energisk og engageret medarbejder, som ikke er bange for at tage fat. Netop emnerne psykologi og HR interesserer mig rigtig meget, hvilket også afspejler sig i min uddannelse, som I hørte før. Og derfor så faldt jeg også lidt over jeres ansøgning. I forhold til netop dette jobopslag har jeg taget faget Firms and Markets, som omhandler de forskellige markedsføringsstrategier. Hvordan du markedsfører til et bestemt segment, hvilke overvejelser du skal tage med ind, når du vælger din markedsføringsstrategi, kan man sige. Praktisk set har jeg i foråret haft et frivilligt arbejde, der indebar, at jeg skulle skaffe 200 personer til et parkstudie, der skulle teste et nyt næsefilter mod høfeber. Det skulle jeg simpelthen gøre via Facebook og via uddeling af flyers og ophængning af plakater rundt omkring i byen. De her 200 personer, de blev fundet, og parkstudiet blev holdt, og det blev en succes, så det var godt. Det var sjovt at prøve. Det var en lille video omkring, hvem jeg er. Jeg har vedlagt mit CV i ansøgningen, så det er I mere end velkommen til at læse igennem også. Jeg håber på at høre fra jer inden så længe, og indtil da, så håber jeg bare, at I har det godt.